Han er 63 år gammel, far til tre og bor i Espergærde. Han kom ind på Statens Teaterskole i 1978 og blev færdiguddannet som skuespiller 3 år senere. Hans karriere som skuespiller har budt på roller i alt fra teater til film og tv. Og så har han modtaget Reumertprisen for bedste mandlige birolle hele 2 gange. Han elsker Nordsjælland og Helsingør, men til trods for et utal af kulturelle tiltag i byen, så synes han det halter. For det handler simpelthen for lidt om Helsingør, byens historie, mener han. Denne ugens profil er Christian Halken. Jeg vil starte lidt ud med at høre lidt om, hvem du er. Hvem jeg er? Jeg hedder Christian Halken, og jeg er skuespiller. Og det har jeg været siden, jeg tror det er løgn, det har været siden 81. Der blev jeg færdiguddannet, og det har jeg levet af siden. Og så lige nu, så bor jeg i Espergærde. Det har jeg gjort siden 99-2000. Så det er det. Og jeg er 63 år gammel. Ja, det var ordene. Okay. Ja. Du er uddannet fra Statens Teaterskole i 1981. Ja. Hvorfor blev du skuespiller? Jeg tror egentlig ikke, jeg er så meget, hvad skal jeg sige, anderledes end så mange andre. Jeg tror, alle har haft drømmen om, eller mange har haft drømmen, det er I sikkert også. Man synes, det er sjovt, når folk står og klapper af en, og det er sjovt at optræde, og så begyndte jeg lidt på det i folkeskolen, var ved sådan noget der skolekomedie, som det hed dengang, og var også med i noget i gymnasiet, og så var jeg på noget udveksling i Canada, hvor jeg også var med i noget, og fandt ud af, at det synes jeg var sjovt, og så søgte jeg så ind på teaterskolen en del gange, som alle jo gør, og så kom jeg ind, så det var det, og jeg har været glad for det. Jeg har altid haft lyst til det, vil jeg sige, men en ting er at have lyst. Noget andet er at kunne gennemføre det, fordi der er lang vej, og der er mange om bud. Så, men det er altid været lystbetonet, jeg har altid elsket det. Ja. Du har både lavet teater, film, tv og revyer. Hvordan er livet som skuespiller? Man skal have is i maven, fordi du ved aldrig, hvad der sker. Det er altid noget, så er der noget at lave, så er der ikke noget at lave. Og det skal man vide, fordi det er de færreste skuespillere, der er sådan fastansat, medmindre du er på Det Kongelige Teater. De har sådan en fast ensemble, en fast gruppe af folk på, ja, hvor mange er det? De er vel 20 skuespillere derinde. Hvor livet, hverdagen for de fleste andre skuespillere, det er også mig selv, det er sådan, så ringer telefonen. Vil du være med i teaterforestillingen om et år? Ja, det vil jeg gerne. Så er der arbejde typisk 3 måneder. Så ringer telefonen. Hvad siger du til at være med i en film? Jamen, det vil jeg også gerne, siger jeg. Så det kan jeg også, eller også så kan jeg ikke. Og nogle gange så er der masser at lave, andre gange så er der ikke en skid at lave. Men så må man, det er jeg så også begyndt på, så må man sætte noget i gang selv. Skrive noget selv og lave det og rejse rundt med det. Så det er sådan det er, men det er meget, det er en usikker tilværelse, vil jeg sige. Du har vundet Reumertprisen for bedste mandlige birolle i både 2001 og 2003. Ja. Hvordan ser du selv tilbage på din lange skuespilkarriere? Jeg vil sige med stor glæde, men det er jo, det gør sådan her. Altså, de fleste folks karriere, hvis du har et almindeligt job, det er jo sådan, så kører det for det meste sådan her, ikke? Skuespilkarriere, det er sådan her. Du ved aldrig, hvad der sker, og det er så meget baseret på tilfældigheder. Nogle gange er der nogle fantastiske oplevelser, man får med som skuespiller. Det er virkelig det bedste i verden, at være med i den her forestilling, eller at være med i den her film, eller sammen med de her mennesker. Så er der andre gange, hvor det er rent mareridt, for pludselig er man med i noget, der er noget lort, hvor alle synes, det er forfærdeligt at kigge på, og man skal alligevel spille det, så er det ikke særlig sjovt. Men altså, en af de gode oplevelser, det var for eksempel, jeg var med i, vi lavede Nissebanden julekalender, for, ja, hvad er det, 8, ja, det er 10-12 år siden, eller sådan noget, hvor man pludselig var en måned på de vestindiske øer på St. Croix, var der en måned at rende rundt som nisse derovre. Det er jo skide sjovt, så er det jo fantastisk at være skuespiller. Og så er der også nogle film, man har lavet. Jeg lavede en film, der hedder Old Boys for nogle år siden, som også var sindssygt sjov at lave. Så der er rigtig gode oplevelser. Men altså, der er også oplevelser, hvor man er med i noget, som bare ikke fungerer. Så er det ikke sjovt. Men det hører med, eller perioder, hvor man ikke har noget at lave, eller sådan noget. Så kan det være en trist oplevelse. Men generelt så har jeg været glad for det, men jeg har også været en af de heldige, som har været i gang hele tiden, for der er mange, som ikke har en skid at lave. Der er også mange skuespillere, som du ikke aner, hvem er,
fordi de tilfældigvis ikke har været fjernsynet eller sådan noget. Så, men jeg har været glad for det, det har jeg absolut. Du er født i Horsens, men bor i dag i Helsingør Kommune. Ja. Hvordan havnede du her? Hvordan havnede jeg her? Det er jo, jeg vil ikke sige, det er et tilfælde. Jeg var på Odense Teater lige efter, jeg blev færdig som skuespiller. Og så flyttede vi til København, og så flyttede vi faktisk til Kokkedal og boede der. Og var glad for det. Og så flyttede vi, så var vi der nogle år, så tog jeg tilbage til Aalborg Teater og var der. Og så fandt vi ud af, nej, vi vil gerne tilbage til København, fordi jeg vil gerne lave film og tv og lave alt muligt andet. Og så kiggede vi efter hus, og så pludselig så stod vi i Jesper Gær og tænkte, her kan jeg sindssygt godt lide at være. Det kan jeg virkelig, jeg elsker at være. Altså det er på grund af naturen, stedet, skov, strand og tre børn, der skulle jo gå i skole. De har gået i Tibro-skolen, og det fungerede godt. Og så besluttede vi os for at slå os ned her. Og det må jeg indrømme, det er jeg meget begejstret for. Jeg synes, det er et fantastisk sted at bo. Altså alene, se her. Kan man få noget smukkere end det her i dag? Det kan man ikke. Nej. Hvad er dit forhold til Helsingør? Mit forhold til Helsingør er, at jeg kommer rimelig tit. Altså for eksempel i dag, jeg cyklede herop. Cykler op ad Strandvejen. Og det synes jeg er et privilegium at cykle op ad vejen der og kigge ud på det blå hav og solen skinner. Og jeg elsker at gå rundt i gaderne, og tit og ofte så har jeg også skrevet teaterforestillinger, som er blevet spillet herop. Jeg var med i noget i forgårs, hvor vi spillede noget gadeteater rundt omkring i Helsingør. Og det er skide sjovt, så jeg bruger byen, og jeg prøver også at arbejde herop og finde nogle projekter, man kan lave. Jeg spiller også på den der Scandline-færge, der sejler ud derover, har jeg også spillet på. Så jeg prøver at bruge byen, og så tager jeg også nogle gange til Helsingborg og har været på Helsingborg Teater og går rundt derovre. Så jeg er meget begejstret for byen, og jeg bruger den faktisk rimelig meget. Jeg kan godt lide at være her. Gennem dine teaterroller bidrager du selv til kulturlivet her i Helsingør. Hvad synes du generelt om kulturlivet i byen? Ja, den er jo farlig. Jeg synes, at der sker meget. Vi sidder for eksempel her foran Kulturværftet, der sker meget. Du har Hamletscenen, du har Helsingør Teater. Der er mange aktiviteter, og du har Gadeteaterfestival der i august. Der hvor jeg synes byen, hvad skal jeg sige, kommunen, jeg ved ikke hvad man skal skyde på, men det er vel et spørgsmål om penge. Jeg synes den svigter i forhold til at fortælle byens egen historie. Altså hvad er det vi kommer fra, hvad er det for en by? Det her er Kulturværft for eksempel, hvad kommer det af? Værftets historie. Der ligger et værft der. Det har ligget der i 100 år. Og det har i en høj grad været en del af byens identitet. Altså det er de her statuer af værftarbejderne, der står det over på den anden side af værftet. Ikke? Og den historie, synes jeg, man skulle fortælle. Jeg synes, man skal gå mere ud og fortælle byens historie. Hvor er det, vi kommer fra? For det er også det, der definerer os og gør os til de mennesker, vi er. Det synes jeg, vi mangler. Det er jeg ikke den eneste, der synes. Så mangler et sted, hvor man kan producere for eksempel noget teater. Og lave nogle teaterforestillinger, der fortæller om, hvad er det her for en fantastisk by, vi bor i. Det synes jeg er meget. Hvad synes du, Helsingør mangler kulturelt set? Det har du lige sagt. Det har jeg lige sagt. Men det er faktisk min hovedpointe. Nu snakkede jeg også med nogle skuespillere i går, eller i forgårs, da vi lavede det her gadeteater i byen, som siger det samme. Der mangler et sted, hvor man kan producere. Så hvis der er nogle politikere, der sidder det her, find sådan et sted, lav sådan et sted, hvor man kan producere et levende teater, der skal kunne bruges af alle, så vi kan være med til at fortælle vores egen historie. Ikke kun andres historie, men vores historie, byens historie. Det er en direkte appel, og det koster penge, og jeg ved det godt. Hvad synes du, Helsingør skal gøre for at højne kulturlivet? Det er det samme igen. Det er det. Det er det, jeg synes, man skal. Jeg synes, vi skal, og det kan jeg også se på andre byer rundt omkring i landet. Jeg er lige ved på turné, hvor der er alle mulige kulturelle aktiviteter. Altså, vi tager noget som Hjørring Teater, hvor der er et egnsteater, der er med til at fortælle byens historie. Det er det, jeg synes, man skal. Så vi mere ved, hvem vi er, og så vi samles omkring det i byen. Altså, jeg synes for eksempel sådan noget som EU, Esbjerg Ungdomsskole, det hedder det jo ikke mere, men altså, synes jeg er en skidegod ting. 80 unge mennesker, der samles og laver teater. Det er sådan noget, det elsker. Det synes jeg, man skal have mere af. Jeg har også prøvet at lave teater på højskole. Jamen, det er sådan noget, ikke? Så sjovt. Det er det sjoveste i verden. Det er det. Også fordi teater har det en kæmpe fordel, og det der, jeg synes, er en stor kvalitet, at alle kan være med. Altså, jeg har selv prøvet, da jeg var ung, at spille fodbold eller volleyball, og det var man bare en klovn til, og så var der ikke plads til en på holdet. Men teater, det favner
alle. For der er brug for alle. Hvorfor er det vigtigt med et rigt kulturliv i en by som Helsingør? Fordi ellers så glemmer vi, hvem vi er. Og det synes jeg er vigtigt. Vi glemmer, hvor vi kommer fra. Og pludselig bliver vi bare fremmede over for hinanden. Kultur har også en ting. En stor kvalitet, det er, at kultur gør, at folk mødes. Vi mødes om noget. Det kan være, at vi mødes om at se en teaterforestilling, eller en film, eller hvad det kan være. Eller vi mødes om at høre noget musik, eller lave musik, eller vi mødes om at lave teater. Vi er sammen om det. Og det synes jeg er utrolig vigtigt, at vi er sammen. Og det synes jeg, kulturen kan. Den bringer folk sammen. Hvordan ser fremtiden ud for din skuespilkarriere? Der er sådan teaterforestillinger, der ligger. Jeg skal være med i noget på Østre Gasværk, skal jeg være med i en forestilling, så skal jeg ind på Det Kongelige Teater, og så skal jeg på turné med noget til sidst i sæsonen. Så det kører sådan, og så er der noget film, den der tv-serie, der hedder Badehotellet. Den er god. Ja, skide god tv-serie. Ja. Den kører jo. Så der går vi i gang her igen i juni måned og laver nye afsnit, som så bliver sendt, ja det vil jeg gætte på, til januar, februar næste år. Og sådan kører det, og så er der små filmjobs, der kommer ind imellem. Så det er sådan der, og så skriver jeg også noget selv, det elsker jeg også. Og skrive noget til mig selv, eller skrive noget til andre. Så det er sådan en blanding af alt muligt. Og her til sidst, hvordan ser fremtiden ud for dig? For mig? Det er svært at sige. Jeg bor jo som sagt i Espargære, og der regner jeg med at blive boende. Og det er det, og jeg har tre børn, der er flyttet hjemmefra. Så det er det, så det regner jeg med at blive ved med, og bruge byen her. Det er det, jeg satser på i hvert fald. Det kan jeg godt forstå. Ja. Okay. Tak fordi du var med. Tak fordi I måtte være. Det har været en fornøjelse. Og husk, gå i teateret.